Mit navn det er Louise Lyngby, og jeg indretter for GoBolig i min egen virksomhed, Vita Lalu. Og i dag er vi ude for at indrette fælleshuset i seniorboligbyggeriet på Brængen Krogvej i Odder. I dag indretter vi så fælleshuset her i Odder, som er et meget lyst og venligt fælleshus, hvor at der er lagt op til mange aktiviteter, også i form af, at der kan være overnattende gæster. Så vi indretter også to soverum, som kan lejes. Og ligeledes så har vi det her store fælles rum, hvor at vi både laver det med et lille hyggehjørne, og også til, at man kan spille nogle spil, eller strikke, eller alle de her aktiviteter, man nu kan ske og få sammen i et fællesskab. Men vi lægger meget vægt på, at materialerne er dejlige at sidde i, og at det skal kunne stables og tages væk, hvis man skal lave nogle andre aktiviteter i huset. Så det er sådan hele tiden et mobilt fælleshus, og så stadigvæk med et rimelig stort afmærke af hygge og varme, skulle der gerne være at komme ind og nyde det her. Nyde hinandens selskab. Ønsket her med fælleshuset er også, at det henvender sig til alle og til både hverdag og fest. Så på den måde, så kan man gå ned og lave en kande kaffe og sidde og hygge sig måske med at læse avisen over i sofahjørnet, eller at det kan også være baggrund for store fester. Ligeledes er der nogle dejlige udeområder, hvor der både bliver mulighed for at sidde og slænge sig i et lounge-sæt eller sidde ved havesæt eller bordene udenfor. Min mening med at indrette fælleshuset er at lave det som en forlængelse af hjemmet. Derfor er der også blomster i vaserne, og der er puder i sofaen, og derfor håber vi at byde alle velkommen i fælleshuset.